Det her det er en faglig video, hvor vi kommer til at se på lungerne, dens funktion, dens opbygning og hvordan man kan se de forskellige opbygningsdele, når man dissekerer det. Og herudover så skal vi også kigge på øjnene. Når det kommer ned en respiratorisk studie, er nede af violerne, hvor det sker, ikke? Må jeg lige se, hvad det er, du refererer til? Er du ikke stolt? Det kan du tro, Den her. Som kommer herfra. Og så skal vi kigge på dens opbygning og funktion også. Ja, og det der, det er jo sådan... Hvis vi kigger overordnet på luftens vej, så kigger vi på som om, at enten så kommer luften igennem luft, eller næsehulen eller mundhulen, som så kommer ned igennem luftrøret og så ned i struben her. Herfra så kommer det ned i luftrøret, som man kan se her, og så hvis vi lige fjerner lungen her og bag hjertet, så kan man se, hvordan er det, at luftrøret her, det deler sig i to, som enten hedder det venstre hovedbronkiole, eller det højre hovedbronkiole. Herfra, så hvis man kigger på den højre hovedbronkiole, så kan man se, hvordan er det, den forgrener sig. Når den forgrener sig, så hedder det fordeler sig i bronkioler, og når den fordeler sig mere, så deler den sig ud i alveoler. Go! Det vi er nået frem til, det er, at vi skal få sat det her rør ind, så vi kan puste lungerne op. Problemet er, at det her stykke kød her, som vi gætter på af stemmebåndet, det blokerer, så vi ikke får sat røret ind. Derfor har vi fundet strubehoved, som I kan se den hvide del her, den føles helt hård og sådan ribbet. Så det vi gør, det er, at vi skærer hul, og så skal vi indsætte røret bagefter. Det føles lidt ligesom at skære i en mangos kerne, hvis man har sådan skåret en mangofrugt med en rigtig skarp kniv. Nå, er kniven skarp? Ja, den er. Ej, den Jeg er tænkte, at vi skulle til håndværkernes tegn. Nå, men vi får video. Den er virkelig skarp. Den er bare, det er virkelig sådan helt ro. Se, der er hul. Jeg skal lige på sådan, jeg kan. Sådan der. Som I kan se her, så kan man se strubevæggen her. Den er helt vildt hård. Nu indsætter vi så røret. Den glider let ind. Sådan der. Du skal ikke grine. Jeg tror du rammer ned i fordelingen hernede. Jeg tror vi skal lidt længere opad. Sådan der. Godt. Jeg tror godt du kan pause den der. Jeg tror bare du kan ligge den der. Okay, man kan se her, at det her det er en indånding, selvom det er masser, der puster ud i den. Så sker der en indånding, og luften den kommer ind her igennem, mundhul, eller næsen, og ned igennem svælget, og så videre herned til, hvor at luften den trækkes gennem, i hvile, så at mellemgulvsmusklen hernede, og så når man bevæger sig, så er det ribbensmusklen, eller faktisk ribbenene, der hjælper til at puste op og puste ind. Det er en mutation. Er det der døde rum, der bliver fyldt helt op, fordi der ikke er noget blod om det? Det kan godt være. Ja. Og det er den lige der. Ja. Jeg filmer igen. Filmer du igen? Ja, jeg er på igen. Og nu prøver vi så at puste lungerne op. Vi skulle holde et sted fra, ja. Jeg tror, du skal holde rundt om den der masse. Ja. Så man kan puste dem op til den størrelse, den faktiske størrelse, de har. Jeg skal lige have fuld mundluft næste gang. Okay. Skal jeg prøve? Er du klar til at snakke med selv, Lucas? Nej, det er jeg egentlig ikke lige Fordi så tænker jeg, at vi bare lige- men vi skal bare lige kigge det. Ja. Vi skal lige se det ordentligt igen. Okay. Prøv lige igen. Prøv lige sådan ordentligt igen. Vi skal have en ordentlig ind ned i. Og ikke suge ind. Sygt. Man kan mærke, se hvordan alt... Kan kapillæren blive helt udspillet? Ja, og det er ikke noget med bloden, den... Jeg kan ikke huske, hvad den gør. Jeg tager sig tilbage. Nej, hvor er det sindssygt. Og så kan man rigtig også fornemme med mellemgulvet her, ikke også? Hvordan det bliver. Det er meget vigtigt, du nævner det med mellemgulvet og